Hej, mit navn er Michael Risa, og jeg har Carlsberg Risa. I den her video, der vil jeg fortælle lidt om vores fin Volkswagen Polo GTI fra januar 2019. Kun kørt knap 25.000. Følg med her. Der er tale om Volkswagen Polo GTI fra januar 2019. Særdeles veludstyret. Det var også det, der gjorde, at vi tog den her. Det bliver tilbudt mange forskellige, men det skal lige være den rigtige, hvor det er noget, vi brænder for selv. Det første, vi altid går efter, det er de 18-tommer hjul. Brasier-design. Jeg synes, det passer kanon godt til Poloen. Så har den LED-lygterne, de fulde LED, dem går vi også altid efter. De er nemme at kende. De har altid lysbuen hernede. Og de to paraboler er ellers mørkt ind i lygten. Jeg synes, de giver en utrolig flot front. Udover at de giver kanon godt lys også om aftenen, der er en kæmpe forskel. De almindelige lygter gør det godt, men der er bare meget mere lys i dem her. Den røde streg går igen, ligesom den har gjort siden 76 i en Golf 1 og GTI. Fedt, de holder fast i traditionerne. Den første ejer af den her, han er faktisk ikke været så fedt igen. Han har sat krydser for over 70.000 kroner i udstyr på den. Der er mørktone ruder i den også. Den havde faktisk en ny pris på næsten 347, den her. Står også godt bag til her med de mørke ruder. Det er pænt. Fin størrelse bagagerum, man kan stadigvæk bruge som en almindelig bil. Og så har han den her ned. Men det fortæller jeg lige noget mere om bagefter. Det kan være, at der er nogen, der har gættet, hvad det er. Pæn i sort metal. Nøglefri dør og nøglefri start. Det kan vi altid se der. Jeg skal huske at slukke lyset. Sådan der. Aktiv infodisplay. Det hører sig til. Hvis man kan finde en med det, så er det det, man skal. Vi køber aldrig en uden, men det er også fordi, vi er nørder. Så er det første gang, vi har en her med det grå dekoindlæg indvendigt. Altid gå efter det røde, fordi jeg synes, det passer egentlig godt til det her Clark interiør, som er tro mod det originale. Men den her, den hedder Dark Iron Grey. Det er faktisk rigtig pænt. Man ser det ikke så meget som det røde, men det ser pænt ud. Vi prøver lige at se, om vi ikke kan få liv, uden at starte den helt op. Jo jo. Mellemtiden kan vi lige se her, der er adaptiv farpilot i den, det kan vi altid se herovre. Battleshift. Klassiske GTI-logo i rette, de røde syninger. Radioen, det er Discover Median, det vil sige, at vi har navigation i den. Vi har faktisk også App Connect. Vi kan sige, okay, men jeg vil egentlig hellere have kortet her. Men ja, det vil vi ikke. Vi vil hellere have det her. Hvis vi så lige trykker på View hernede på rette, så kan vi ændre udseende. Så jeg vil egentlig gerne lige have nogle flere informationer end bare navien. Jeg vil gerne lige have omdrejningstælleren og speedometer, i stedet for at det er digitalt. Personligt kan jeg bedst lide det her. Jeg synes, det har et fedt udtryk. Men det er fordi, jeg er en knaldrøv, når det kommer et stykke. Så kan vi lige bladre lidt i den. Laptime. Det er også en meget sjov detalje. Assistenter. Det er herinde, man kan gå ind og se, hvis nu den har haft blind spot eller lane keeping, så er det stået herinde. Det har den ikke. Det vi altid går efter, det er det aktive infodisplay, det er navien. Det er LED-lygteren, det er de 18-tommer hjul. Og så den her. Nu skal jeg prøve at se her. Hernede. Køreprofilindstillingen. Det er der i alle sammen. Når vi går ind og tager den her, så trykker tilpas, så kan I se den med Sport Select undervognen og performance kittet. Hvis man kan finde en med det, så er det altså lidt ekstra sjovt. Så kan man lige gå ind og sætte den op til at køre endnu mere sporty. Fed detalje. Mega fed detalje. 2-zone klimaanlæg. Parkeringssensor for og bag. DSG-gear fungerer super godt i den her. Gør nu altid. Er du på jagt efter en Polo, der lige skiller sig lidt ud i form til alle de andre? Altså en, der har en ny pris på over 345.000, som lige har taget toppen af prisen, og stadigvæk er utrolig flot, og der er stadigvæk garanti på den. Så tøv ikke, tag fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. 54, 55, 56, 57. Tak fordi I kiggede med. Vi glæder os til at høre fra dig. Hej hej.